I mean, I'm going to find. Oj. Selma sidder selv. Hva? Helt selv. Baske med armene. Spændende den der. Video der. Ja, den er. Jeg nåede selvfølgelig ikke at få mit. Har du bestilt? Ja. Det er spændende. Ja. Jeg havde jo troet, at jeg skulle have haft det med. Ja. Smil til mig. Det er Jenses, det der. Nej, det er fint. Det lugter også godt. Er I glade, I to? Ej, selv mor er glad. Hvad var det? Jeg vil have det en sut. Hej. Hvad er filen? Er det for et kammer? Det er det, jeg har lånt. Nå, jeg troede lige, du var et pops, der havde lavet det. Det er det. Du skal sove. Det ser så naturligt ud. Ja. Og man skal, man tager ikke video siden af det sådan. Ja. Skal vente til det. Ja, men jeg er ikke så god til sådan noget der. Ja, så har du det fuldstændig ligesom mig. Det er derfor, jeg sidder med kameraet. Nu er jeg tilfældigvis også mit med. Samtidig med. Vil du så ikke kigge ud i naturen? Det skulle bare samme butikker, ikke? Jo. Så var alt bare sammen. Ja. Så kunne det være sådan. Ja. Det var godt forstået. Men tager der lige det der engelske indtryk? Det har sådan indtryk. Okay. Nej. Man gidste jo faktisk fornærmende, fordi hun har hunde. Men det var sådan en af de der kinesiske hunde for meget skæld. Ah, ja. Du er så meget koncentreret. Zigzag. Jeg ved her, hvordan det altid lykker, sådan en lille undertrøje. Jeg får armen helt i en af jer. Du skal sove, du der. Passport eller hvad? Jeg synes, det var utroligt, at det var værd en far. Jens! Det burde være noget, som du har at tale med.
Jeg så det der katalog fra Tyskland. Det er en plastikbag. Det er selvfølgelig farmor, der bliver. Du er bare jaloux. Jeg ser, om er faster. Ja, men den er så frisk. Nå, jamen er den der stor nok? Bedre, ja. Ja. Ja, den byttede jeg. Ja. Så Sidder du fint. Der er jo tynd her. Yikes. Og bare wow. Okay, jeg kan bare en til fokus. Kirsten og Måns. Wow. Og bare, også en fin, og så vil jeg være to år, kunne sige, nu det første. Selma? Hej Selma. Ba, ba, ba. Selma? Hej. Ba, ba, ba. Ligger du lige der så? Kan du fortælle en lille historie? Kan du tage den derovre? Kan du ikke tage bolden med? Du er dygtig. Har du fået nyt legetøj? Hvad? Ser den bare spændende ud? Er det noget, du kan få? Yes.
Hvad så? Kan det bare ske? Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad? Hvad er der? Skal du trykke her? Klar? Nu er vi sådan nogle rundt. Hvad ud? Hvad? Hvem dog? Hej. Så jeg vælter den nærmest, jo. I parken. Det er søndag, og vi hygger. Det er simpelthen bare hyggeligt her i Fællesparken. Og mor med. Nemlig. Ja. Mor er altid med. Hvor det sker. Der, hvor det spændende sker. Ja, dem skal vi have på også. Skal vi prøve sådan noget her, men? Hva? Skal du kunne lide det? Hvad så, Mums? Er der græs? Er det spind? Er vi ude i naturen? Nej. Og vi savner bare spinning. What? Godt, vi har fået sådan en dejlig køkken, hva'? Hvad betyder det der? Det betyder, at jeg tør snot i hele hovedet sammen med resten af maden. Ja. Det er en lækker blanding, hva'? Se, det er en cocktail. Jeg har været bad en gang. Jeg gider ikke at gøre det en gang til. Ja. Har du fået de der skyer herude? Skyen? Okay, nu flippede fokuseringen lige en gang der. Det var en sgu ikke så meget for. Thank you.
Noget af det, der gør lokalerne for eksempel gode, det er det der med, at lyden ligesom er lidt mere sammenhængende. Så får man den samme lyd, og så klipper man forskellige billeder indover, men baggrundslyden ligesom er det samme. Så får man en stemning, og det er fede, hvor man lyder. Kan du mene, det kunne bare... Er det bare lækkert, hva'? Er det lækkert, eller er det ikke bare lækkert?